Fidget-spinner. Vi kan lave en fidget-spinner. Okay. Fidget-spinner. Så den her. Prøv at kigge på bordet. Prøv at kigge på bordet. Så gør du det, Anton. Hvor sygt er det lige? Prøv at se. Han var der. Ej, okay, vi prøver lige. Peter, er det den rigtige vej, vi har kørt herned? Letteste vej eller noget? Det var for tamt. Altså jeg vil jo mene, at det er næste vej, jeg kører. Du skal jo spænde den. Du skal ikke se på det der. Okay, spænd. Okay, jeg prøver lige at vise noget. Ja, det var det, vi talte om, vi skulle have gjort. Ja. Det tror jeg altså er hurtigst, for det er også en skide flot. Ja. Det var sygt. Er I gået i gang med det der udhold igen, eller må jeg få mit bage? Du må gerne få det. Hey! Hvor er det hen? Filmer I? Ja. I laver video? Du har lige en lille restaurant her, så ser ud til. Anton, er vi færdige med videoen? Nej. Okay. Ikke færdige med videoen. Og så lige ved. Hey, prøv lige at komme ind med dit ansigt, så kan du lige sige hej. Hej. Man kan ikke se. Det er min fætter. Hej. Hej så. Ja, godt. Og det her, det er mig. Nej, tak for det. Nå, okay. Ja, okay. Der er noget i. Intet. Kan I godt se her? Intet. Vi tager den her op nu, Helle. I det boller. Ja, intet. Ingen kan dole på os. Vi er bare så seje. Okay, alle sammen. Nu skal I se mig. Hey, nu filmer den ikke derovre, Anton. Okay. Fordi nu skal jeg. Det er også så det vi kan lave et træk med klassen. Nej, ikke lige nu, Anton. Prøv, nu skal de alle sammen se det her. Nej, hvor var det der? Var det ikke, Anton? Ja, Adam fra... Okay, vi sætter den herover igen. Nu ser vi derovre. Så sæt glassen igen. Verdens mætte. Hvis vi skal putte den her Hey, prøv ikke lige, vi kan sætte fra nu. Her ja. Så er det det her, to. Nej, ikke gør det. Du skal se vores nye safe. Hvad er det? Anton, jeg tænker, den her video den er færdig, så laver vi en ny en lige om lidt. Skal vi ikke det? Hey Anton, vi siger... Okay, nu skal de se. Okay. Ses. Og skriv nede i kommentarerne, hvad for nogle ting vi skal lave med de her fidget-spinner. Og så like og husk at abonnere. Så... Kom ind, Anton. Peace.